Hej. Har du sovet godt? Jo, tak. Ja, altså, du snorkede lidt, men det betyder jo ikke nødvendigvis, at du ikke har sovet godt, jo. Kunne du høre mig snorke? Ja, du ved, der er kun én seng her i pensionatet, så ja, selvfølgelig hørte jeg dig snorke. Hvad? Ja, altså, du ved, jeg lagde mig ind og sov hos dig. Jeg skulle lige se en dokumentar først, så jeg kom ind, da du først var faldet i søvn og snorkede. Er du sindssyg? Nej, sindssyg? Nej, altså, ja, det ville jeg nok være, hvis jeg ikke fik min søvn, men det er jo en dobbeltseng, så jeg kunne fint sove, så nej, jeg blev ikke sindssyg. Også selvom du snorkede. Det finder jeg mig simpelthen ikke i. Jeg ringer til politiet, gør jeg. Politiet? Hvad? Du skal ikke ulejlige dig med at ringe til politiet, fordi de ved, at når jeg har gæster på besøg, ja, så skal de lige komme hen, og så skal jeg lige brumme et par dage. Og ved du hvad? Altså, de har faktisk en rigtig god blød seng, så der sover jeg også godt, og så bliver jeg heller ikke sindssyg. Farvel. Skal du ikke have morgenmad? Nej tak, du. Nå, jamen, det er da bare fedt, så bliver politiet glade, som de plejer. Så får de nemlig morgenmad. Åh Gud.